Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en runde af Premier League Fantasy Draft her på kanalen. Som I ved, sidste gang spillede mod Matt, og der fik vi en lille afklapsning, så det er vist tid, at vi skal have vores revanche. Vi kan se på vores lille tabel, som der ligger hernede i hjørnet, at Matt selvfølgelig før ligaen med helt 6 point, vandt den første kamp mod JK 3-2 og vandt mod mig 4-0. Og ikke nok med det, så spillede JK og Pindy faktisk i kampen på deres kanal i sidste runde, hvor, lad os bare sige, det var en rimelig vild kamp. JK vandt altså 4-3 i overtiden, så det var virkelig, virkelig spændende. Det er i hvert fald nogle tætte kampe, hvor Pindy har været, JK har været med til, må man sige. Så det er selvfølgelig ham, vi skal møde i dag, som I kan se på titlen også. Igen, jeg vil bare lige vise jer hurtigt tabellen her. Jeg tror egentlig ikke, der er mere at nævne. Jeg vil i hvert fald meget lige hurtigt sige, inden vi går ind i videoen, at jeg har virkelig ondt i hovedet. Jeg har så fucking ondt i hovedet, så hvis jeg ikke virker sådan helt på toppen på det tidspunkt, hvis jeg virker sådan lidt sløv eller sådan noget, så er det derfor. Bare lige så I ved det, jeg har det så skidt, men videoen skal ud nu her i dag, så jeg er ligesom tvunget til at få optaget det i dag. Så det beklager selvfølgelig på forhånd, men i hvert fald skal vi bare komme ind i kampen. Nu kommer jeg til at ligge dit PSN-navn. Det har jeg gjort i 3 år, Kraus. Jeg får cirka sådan 10 anmodninger hver dag, Kraus. Jeg tror, jeg er klar den. Slap af, hvor du fan. Nå. Lad os se, hvilket hold har han. Hold kæft, en noob, der har Chamberlain på højre bak. Og Lacazette i angrebet. Og Kolasinac på venstre bak. Du har faldet enig på mit band. Så. Hvem er den rigtige taber her? Jeg glæder mig til. Hvis Fellaini skruer mig, når jeg går. Han dæpper på mig, gør han ikke. Det kommer til at være samtlige fucking replays. Dæb, pause, hele lortet. Nej. Åh. Åh, Kraus, kom nu. Jeg vil tage den. Er du okay? Hvordan kan Harry Kane stadig? Lalo! Hvad? Get fucked, Kraus. Get fucked. Christian, nej. Hvordan havde Harry Kane... Hvad? Det giver ikke engang nogen mening. Du skal være heldig, jeg ikke dabbede på dig, Kraus. Ja, ja. Havde jeg sagt. Åh, Jackie. Hvad så? Jeg har det fint, Kraus. Åh, Kraus. Så er det sådan. Ej, hold. Det var alt for tæt på det her. Ja. Oh shit. What a shot, Ivan. Og videre. Fuck. Ox. Det er Dellen. Delle. Oh, det er Delle. Jeg tror, den der gik ind. Ja, okay. Jeg så den også ind. Nej. Du får den ikke ned til Kane på den der, mand. Beast. Keen. Beast. Please. Beast. Seriøst. Hvad kan man gøre, der skal 2 mand til at tage Kane? The fuck, mand. Fælde. Hvad var det der? Hvad er det, du laver? Fælde. Wow. Prøv lige at tjekke det der. Hvorfor går det ikke så stærkt? Nej. Kom igen. Kom igen, du min elskede ven. Har du tænkt dig at synge videre? Jeg troede lige, vi havde et moment. Nej. Nå. Så nej, videre. Jeg har Christian. Set den. Lucka! Nej, Schmeichel, what a save, Schmeichel. Over 3 mand. Så det var over 3 mand. Sands. Kom igen. Tak, Chris. Nej, jo, det er godt spillet. Fuck's sake. Come on, son. Nej! Nej! Det giver plads! Nej. Hvad? Hvorfor ligger den ikke til nogen? Winston Reed. Kom nu. Fellaini. Ben her. Så er det Christian. Langskuddet. Oh my god. Man kan bare skyde ud fra, og de går bare ind. Are you kidding me? Hvor er det smukt, det der, Christian. Are you kidding me? Det er så ufortjent. Nå. Skub. Og Lacazette! Hvorfor? Schmeichel, han tog mig ind, faktisk. Hvorfor er det Schmeichel, han er kun er god med Lacazette? Jamen for fanden! Det er så dumt! Det er faktisk 20. Ja, det er lige præcis. Lige præcis, mand. Får vi der. Spiller nu på kanten. Så godt set. Får den ikke ud på kanten alligevel. Får den der. Det går så stærkt. Ved du overhovedet, hvad du laver? Eller siger du bare ting? Min spiller, de er ikke hurtige nok til at følge mig. Det kan jeg sgu. Okay. Prøv at se det her, Kraus. Det kan, på et eller andet tidspunkt, så virker det. Det er faktisk godt for at spille. Tak, jeg gør. Også lidt kørs.
Ej, det er lækkert, det er, mand. Nej, nej, nej. Hvad skal jeg gøre? Du lader, som om det er lækkert. At jeg mister bolden på grund af lag, mand. Var det helt nå, afleveret til mig. Fucking stream snipers. Nej. Lucky. Kom nu. Lucky. Tøst. Oh, Spikely. Spikely. What a god. What a god. Han kan jo kun klare det mod Lacazette. Det er jo for åndssvagt, det her. Nice. Okay. Yeah. He tried. Nej, det gjorde han ikke. Han satte jo bare benet op i luften. Oh, please. What a pass. Kill him. For fuck's sake. Han har styr på den anden nu. Og det er lidt for sent. Nice. Fuck's sake. Please. Jeg har set dig i løbet for Lainey, men det bliver... Ja, det er sgu ikke ham, der får den. Oh, han blev nyskubbet væk, Aspil Gursa. Hvordan har du det? Sæt godt. Altså, vi ved alle sammen godt, at jeg alligevel bare går ned og brænder. Så vi kan lige så bare lave den der, og så den der. Og så ses vi på... Jeg ved ikke, hvor han hvor ses man, Chris. Nice, Jakey. Det var nice, meningen. Dribbling. Det er meningen. Det er fordi Harry Kane, han er shit. Det er det, jeg har sagt hele tiden, Chris. Tak for din support. Det var også lidt. Det er derfor, du går ned og scorer nu. Jeg... Nej. Nej, hvad? Son with the long shot. Vi har, jeg ved ikke, hvad jeg prøver at sige. Hvis du lige oversætter men, til dansk, så... Men, what a shot, man. Man skal bare skyde, hvis du sidder den. Hvis du kommer tilbage i kampen på det der? Altså, jeg er i hvert fald godt med gode mulighed til at bidrage til det, højere aflæg. Det synes jeg faktisk er god stil. Så det er lidt... Ærligt igen. Jeg kan faktisk bare spille Eriksen i dybden og score, men... Ja, det var totalt meningen, det der. Please vent den. Stærk, Aspen. Hvorfor får du de anden bolde der? Nej, hvordan? Nu begynder du jo bare at få hjælp. Jeg kan ikke det her. Nej. Ja da, son! What a beast, man. What a beast. Det er jo så til grin. Tøst, hvad sker der for Harry Kane? Jeg har ikke noget forsvar. Hvor er mit forsvar henne? Nej. Okay. Hvorfor smider jeg den der? Jeg går. Good game. Well played. TTV player. Det kunne være endnu sjovt. Det kunne være så fucking sjovt. Nej. Hvis jeg gik hen og scorede til sidst også. Hvis på den aller sidste chance. Men ved du hvad? I'll fucking take it. Sådan. Har ikke scoret i to første kampe. Der går han ind og viser, hvordan det skal gøre, Schalke. Sit down. Som I kan se på grafikken her, så har Schalke og jeg så spillet vores kamp færdig. Og vi kan se, at begge to ligger faktisk på 4 point. Mads stadig selvfølgelig med 6 point. Han har en kamp i overskud mod Opinji, som ligger på sølle 0 point. Så det er Mads har så meget vundt den her gruppe. Han har så meget vundt den her gruppe, Mads. Altså jeg vil i hvert fald sige, hvis Matt han vinder den kamp mod Opinji, så bliver det rigtig svært. Så bliver det kamp om andenpladsen i hvert fald 100%. Til gengæld, hvis Opinji tager den, så bliver det åbnet lidt op igen. Og Opinji, det er nok den vigtigste kamp for ham i det her gruppespil indtil videre. Han har meget bevis. Han skal ud og vinde mod Matt. Han skal har vundet sin to faktisk kamp, og den ene meget overbevisende. Så det bliver meget udfordrende. Men i hvert fald, det her, det var, jeg må sige, det må indrømme, JK. Det var en spændende kamp. Ja, det var det faktisk. Det var sgu, der skete ting og sager. Men, udover det, så er der ikke andet at sige en tusind tak, fordi... Hey, og subscribe til mig. Jeg kan det her jo ligesom tænkt. Nej, men det er fordi, det gjorde du min, sådan inden outro. Tak, JK. Det var slet godt. Tak. I hvert fald, hvis jeg kunne lade mig fuldføre min outro den her gang, så kan, you, lige, så kan vi lige prøve at lave den. Som jeg prøver at sige... Hvis I lyder videoen, så glem selvfølgelig ikke at smide like på den, subscribe, hvis I vil se mere, og glem selvfølgelig også, subscribe til JK FIFA i beskrivelsen, som sidder her og er lidt bekendt lige nu. I hvert fald, subscribe til JK, har man lige at spille imod, giv ham lidt love, fordi nu har jeg lige ødelagt ham fuldstændig her jo, og så subscribe selvfølgelig også til Opinji og Matt, som spiller deres kamp i morgen. Glem ikke at misse det, og ja, glem så er der ikke andet at sige, seriøst, den her outro her, den er... Du sagde også bare, glem ikke at miste det. Ved jeg, hvad jeg ikke skal se. Tusind tak, fordi som alle sammen, vi ses. Hyg jer. Ha' det godt. Ha' et godt liv.